Er det her nogensinde sket for dig? Jeg vil ikke skrive. Ud med en gammel blyant. Og ind med en ny blyant 2000. Altid godt. Og hvis du bestiller nu over nettet, så får du et vestlaget gratis. For 200 kroner. Lad os se, hvordan vores tilfredse kunder har det med det nu. Jeg kan skrive lige så godt som før. Og her er nogle af vores andre tilfredse kunder. Du kan ikke betale min gæld. Og hvis du bestiller nu, får du som sagt vestlaget, men også en vildt god pris. Nej, ikke 10 kroner. Nej, ikke 20 kroner. Nej, ikke 30 kroner. Nej, ikke 40 kroner. Nej, ikke 50 kroner. Men 1 million kroner.